Grunden til, at man skal tage på cykelferie i Vestjylland, det er jo, at vi har en fremragende natur. Vi har noget af det smukkeste område i Vestjylland lige herovre. Der er mange cykelturister. Der er rigtig mange cykelturister. Lige herude på heden ude ved Oksbøl. Vesterhavet lige til venstre. Hende ind til højre. Solen skinner. Ikke et øje i Miles opkreds. Ud over Morten. Det er et fantastisk område at cykle i. Her er jo ruten fra Hende Strand mod Nymindegab er jo et rigtig dejligt sted, fordi man cykler bare på sådan en lille cykelsti her. Så kan man heldig møde en dræsine her på jernbanen. Og lige over bagved til højre, der ligger så Nymindegab, Dan Hostel, som man kan bo på. Så det er virkelig et dejligt sted at cykle her.